Bonjour, madame. Den er vi lige over. Den får slet ikke. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. 1, 2, 3, nu. Bonjour. Hvad kunne du godt tænke dig? Jeg kunne godt tænke mig en kop kaffe. Hvad koster det? 5 kroner. 5 kroner. Kan jeg få lidt latte i? Is. Is, okay. Vores specialitet er isen. Ja. Hvordan kan jeg betale? Med rigtige mønter nu vil jeg gerne have.